Bornholms Hospital. Et akuthospital i Region Hovedstaden. Bornholms Hospital har egen døgnåben akutmodtagelse, hvor vi modtager 15.000 patienter om året. Hospitalet har 100 sengepladser og har ca. 600 engagerede medarbejdere. Vi arbejder målrettet med at give den størst mulige service til øens 42.000 indbyggere og ca. 600.000 turister, der hvert år besøger Bornholm. Bornholms Hospital er et lille hospital, men derfor kan man godt have store ambitioner. Her taler vi ikke bare om det, men gør noget ved det. Hospitalets nøgleord er professionalisme, ansvar, respekt, arbejdsglæde og tillid. Bornholms natur indbyder til aktivitet, og man kan komme galt af sted. Forsigtig hertil. Derfor er hospitalet altid klar til at yde den indsats, der forventes af os inden for alle områder. Om det er til et akut kejsersnit eller en blodprop i hjertet, vi samarbejder med specialister og sender patienter til specialbehandling med helikopter. For at opretholde vores egne kompetencer, har Bornholms Hospital egen simulationsenhed. Her træner vi vores kompetencer for, at vi er skarpe, når det virkelig gælder. Vi er som en stor familie på Bornholm. Her er god plads til alle og et godt nærvær. Både for os som personale og for borgerne. Vi har egen diagnostisk enhed, som er up-to-date med de bedste former for at diagnostisere vores patienter. Med CT-scanner, MR-scanner, ultralyd osv. At føde på Bornholm er noget for sig selv. Her er der nærvær og ro. Og hvert år modtager vi imellem 200 og 300 børn. Vi gør en stor indsats for, at vores medarbejdere skal arbejde i et sundt arbejdsmiljø. Du har tabt 23,2 kilo. Og vi fokuserer samtidig meget på sundhed. Det er med til at give Bornholms Hospital det laveste sygefravær i hele Region Hovedstaden. Vores ambulatorier besøges hvert år af 42.000 patienter. På Bornholm betyder natur og velvære en del. Her er smukt, trygt, og så kan man bo her, som mange kun turde drømme om. Fordelene er mange. Må vi ikke vise dig nogle af dem? Bliv vores nye kollega.